Hej Allan. Det er min KSL6. Den vil gerne vise jer. Jeg så den for nylig, så jeg ved ikke ret meget om den. Jeg har kun gået 10 km med den. Men jeg vil gerne prøve noget nyt, fordi der er nogle ting jeg gerne vil have. Jeg vil for eksempel gerne have den store lomme der her bagpå. Jeg vil gerne have min mulighed for at sætte mit underlag, sidderunderlag her bag ved ryggen. Og jeg vil gerne have noget form for rammen. Det kunne sikkert være en decideret ramme, men det er det heller ikke. Det er bare to slinger, der sidder nede i lang tid. Og så har jeg fået den i lightskin. Ja. Hvor kom vi fra? Jeg var ved at vise min taske. Lightskin QS50, det er et japansk firma. Fransk med nejer. Lige bare så virker det meget lækker. Som sagt, så har jeg kun gået 10 km med. Men nu må vi se, hvordan det spænder ind. Om jeg skal skifte min kramexperience. Det gør med, at jeg tager rundt af herude. Så vi har noget smidt længere. Jeg bruger kun til at sidde på, og ikke slår underlag til mit rigtige underlag. Start med lommen her foran. Jeg håber, man kan se det. Der er mit toiletgrej. Det er bare et toiletpapir og en håndklæde. Og lidt sprit. Så har jeg mit gågrej. Det kan vi gå igennem senere. Og min første hjælp. En hovedpude. En Big Sky. Den er bedre end den ser ud til at være. Og så har jeg nogle pløkker. Jeg har lidt forskellige med alt det, hvor jeg underlægger. Nu er det på den lomme. Så her i siden, der har jeg 900 ml vand. En pose fra Evernew. Så har jeg min regnjakke. En lidt en fra, hvad er nu det her, Berghaus. Det kan være ikke fået sådan noget. Det er ellers rigtig god til et dansk vejr i hvert fald. Ikke egentlig, at vi tager med på fjellet. Så har jeg regnkilt. Jeg har ikke rigtig brugt det. I hvert fald ikke til regnvejr, men jeg bruger det så, når jeg skal ind og ud af mit telt. Så er det et ekstra underlag. Nu har jeg så fået et rigtigt underlag, så jeg er ikke sikker, at den går med i fremtiden. I hvert fald ikke, når jeg ved, at det bliver tørt som i dag. Den anden side over, der har jeg mine stænger til mit telt. Det er sikkert på omkring. Okay. Det er nogle, jeg selv har lavet. En DAC aluminium, som vi kender fra de fleste almindelige telte. Og så en carbon fiber. Der er sprit. Jeg bruger alkoholsbrænder. Og jeg bruger almindelig alkohol. Noget polsk noget. Det er ikke så nemt at få fat i. Men man kan få i Tyskland. Det er 96% sprit. Der er noget meget rent. Så er en lille bitte skov. Så når man lige skal på toilettet. Det går nok til at grave lidt mere. En primus. Ja, primus. 12 grams. Det er en af de lettere, du kan få i den længde. Og så har jeg sådan en jackpole til mine stænger, så jeg ikke splitter mit telt der. Ved siden af den her har jeg
比较喜欢练跟，这个上山经常有人说，还在睡觉，现在那么凶，过一下那也可以，然后一路开始算吧，然后明天吧，这一个要给叫工作理论没呢，然后呢，我还要什么下一个？在几天做？几天做？耶，我穿不了。买了穿不也不买军装，穿个 Nike 啊 ，New 25 ，Ultra 绿 ，Ultra 红，那么绿，一来那么绿的，很冷，所以的。Jeg havde faktisk lidt mere. Uden det her skal jeg lige gemme. Jeg har fået en lomme hernede under. Lige nu der er jeg noget picaridin med. Jeg ved ikke hvordan det er. Det er skide godt til at undgå myggestik. Ja, det er noget soja. Så har jeg lige fundet ud af at sætte mig i en myretug. Det er simpelthen fantastisk. Der er lidt snack og kiks. Men lad os gennemgå, hvad jeg altså har inden. Jeg har lidt mad med. Det er ikke noget specielt, det gider vi ikke gennemgå. Det er mit telt, som i teorien bliver solgt som tarp. Men det er at få et indre telt fra noget, der hedder Ugnest. Som jeg var heldig nok at købe inde på Facebook. Det er på Trash to Treasure fra nu. Så er det mere eller mindre et telt. Det er indelukket. To lags. Det er ikke altid jeg er det med. Det er faktisk kun anden gang. Normalt så sover jeg i BB-bag inden for Astuskas. Men jeg er ikke med i dag. Jeg var alene, så det blev den. Der har jeg lidt elektronik med her. Det er ikke så meget. Der er en oplader, en Nightcore. Igen, ret ny. Der er for kabler og sådan. Så jeg ved ikke rigtig, hvor god den er nu. Men lige bare så har han fået mega god video. Og så er det egentlig lettest at få. Så har vi... Det var faktisk det, der var i tasken. Det her, det er resten. Jeg har det i en pumpose fra Xpeeds. Jeg har bare lange underbukser med. Materials Face Superlight. De er også udgået i år. Det er jo ganske fantastisk. Så den kan man heller ikke komme mere. Ultralette. 102 gram. Fungerer kun til sommer. Tidlig sommer. Og jeg har en ekstra t-shirt med. Det har jeg altid. Også en aktiv. Der er mit underlag, et Seed Summit Ultralight. Det er jeg har først over til Firmarest, og jeg har også haft X-Speed. Men de har været for tyk for mig. Jeg føler, at jeg ligger på en båd, så nu har jeg fået rimelig tynd lidt fra Seed Summit. Det er en kvindeversion, men den er lidt varmere. Den er også lidt tungere. Væsentligt tungere end de andre 100 jeg har. Jeg er ikke helt sikker, men jeg tror næsten det er 500 gram der, det vejer, hvor de andre det er ned omkring 300. De nætter jeg har på i tider, der har det været ganske fantastisk. Det er det bedste underlag jeg har. Så har jeg en dunjak, en gammel en fra Hakløf. Den har jeg været glad for. Den har haft det rigtig mange år. Rigtig mange år. Og en af de første ultralette ting, jeg købte. Og så har vi den helt store ting. Min quilt fra Nunatech.
amerikansk firma, men det blev drevet af en dansker. Det blev jeg meget overrasket over, da jeg bestilte det. Det blev skrevet tilbage på dansk. Han er jo så i gruppen. Han har postet på gangen, tror jeg. Super lækker. Fantastisk kvalitet. Meget varmt. Også for varmt til den danske sommer. Men jeg har også købt det til at skulle have med til Norge og Sverige. Men det kommer vi ikke i år. Så. Jeg ville egentlig også gerne have haft en lettere version i år, men det blev den nye taske i stedet for. Men ja, jeg kan ikke sove i sovehus. Det kan jeg simpelthen ikke. Det er, jeg føler mig på indelukket. Og jeg har ingen problemer med træk i mit quilt. Det kan lukkes helt sammen her, og de nye, de Lunatec laver, der er et snorsystem i her. Det er der ikke i mit, fordi den er lidt for gammel. Så du kan faktisk få det helt tæt her omkring dig. Og du har lukket det helt tæt her op omkring halsen også. Man skal have hue på, for der er ingen hæt på i quilt. Men det er derfor, jeg har en dunhue med, som I så tidligere. Jeg går i hvert fald aldrig tilbage i sovehus efter at få det her. Det her, det er et ARC Ultralight 25, eller nej, 20. Det går ned til minus 6 grader. Og den der comfort ring, han har givet den Jan fra Lunatec, den passer i hvert fald. Jeg har sovet i det om vinteren, uden problemer. Også under tarp. Og jeg har aldrig haft problemer med, at dunen bliver fugtig. Og så for at pakke den ud hver dag. Det her, uden mad og uden vand, så er det lige knap 4,5 kilo, 5 kilo, lidt alt efter hvad flasker og en komfortgrej, han kunne godt finde på at tage med. Der er selvfølgelig også det, jeg har på. Jeg har en chili-hat. Jeg kan ikke fordrage kasketter. Den her, den skygger også for min nak meget bedre, og den er her er god i regnvejr. Så har jeg en buff på. Den har jeg altid på. Igen for om vinteren. Ja, der er den bare lækker. Jeg går om sommeren, der beskytter den mig fra solen. Den er ikke specielt varm, den jeg har, men den fungerer. Så har jeg en klimatrøje på. Det er vist en ny model, de har udgivet i år. Den er sgu lidt varm, men jeg indrømme. Varmere end jeg regner med, men det er merino-ul. Jeg har også en t-shirt inde på, under det er også en hakløft. Så har jeg et par Mountain Hardware og bukser på. Dem er jeg meget fan af. De hedder Chokestone. Det er softshell. De er tynde, og jeg kan sagtens gå i dem om sommeren. Jeg føler sjældent, de bliver for varme. Så har jeg Dirty Girl Gators. Nye ting, jeg også har fået i år. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige dem endnu. De har fungeret sådan rimeligt indtil videre. Og så har jeg min sko. Ja. Det var det. Nej, jeg har også mit ur. Sunto Peak. Købte også meget billigt på Facebook. 400 kroner. Fantastisk ur. Jeg har brugt det i 2 år nu. Jeg har ingen planer om at skifte til nogle af de mere dyre fans. Det her, det kan alt være, jeg har brug for. Og mere til. Det var det.
så fik vi sat grejer op. Og vi fik flyttet væk fra myrerne hen til nogle nye myrer, men vist knap så mange.